Ja, det er altså beviset for differentialkoefficienten for f af x lig med kvadratrod x. Og vi skulle meget gerne ende ud med at få f mærke af x er lig med 1 over 2 kvadratrod x. Og måden vi vil differentiere den her funktion på, det er, at vi vil bruge tretrinsreglen. Og vi starter simpelthen med første trin, hvor vi finder funktionstilvæksten. Og der har vi her en formel, der hedder delta y er lige med f af x plus h minus f af x. Så nu tager vi vores kvadratrod x og sætter ind i den formel. Så den kommer til at hedde delta y er lige med kvadratrod x plus h minus kvadratrod x. Så kan vi ikke gøre ved med det, så går vi videre til andet trin, hvor vi finder differenskoefficienten. Og der har vi formlen delta y over h. Så derfor tager vi vores delta y, som vi regner ud heroppe, og sætter ind i formlen. Så den kommer til at hedde kvadratrod x plus h minus kvadratrod x over h. Og så kan vi ikke gøre så meget mere ved det, så derfor så vælger vi at forlænge brøken med den her del, som så hedder kvadratrod x plus h plus kvadratrod x. Og det gør vi selvfølgelig både i tæller og i nævner. Og det gjorde vi, fordi at vi gerne vil bruge den tredje kvadratsætning, som vi så har gjort hernede. Så hernede kommer den til at hedde kvadratrod x plus h i anden minus kvadratrod x i anden over igen stadig h gange kvadratrod x plus h plus kvadratrod x. Og vi kan se på den her, at kvadratrådstegnet og i anden, de går jo ud med hinanden, så der kommer til at stå x plus h minus x. Og så er det stadig over x gange kvadratrod h gange kvadratrod x plus h plus kvadratrod x. Og så kan vi så også se, at de her to x'er, de går jo ud med hinanden, så h kommer til at stå alene. Så den hedder h over h gange kvadratrod x plus h plus kvadratrod x. Og nu går de to h'er så ud med hinanden, så den kommer til at hedde 1 over kvadratrod x plus h plus kvadratrod x. Og så nu kan vi ikke gøre mere ved det i det her trin. Så går vi videre til tredje trin, hvor vi finder differentialkoefficienten. Og der finder vi, at f mærke af x er lige med grænseværdien, som er 1 over kvadratrod x plus h plus kvadratrod x. Når h går mod 0, giver det så 1 over 2 kvadratrod x. Så det vil sige, at f mærke af x er lige med 1 over 2 kvadratrod x. Så det var simpelthen beviset for differentialkoefficienten.